drengene ikke kører her, så er de på en stand herovre til højre for mig. Og man kan møde dem og snakke lidt mere om deres cykling, så vi nærmer på cyklerne og de er lidt klogere på det hele. Man kan ikke få lov at prøve at køre, men man kan sikkert få kontakt og finde en klub, hvor man kan få lov at køre det, hvis man er billig det her. Vi vil give dem en stor hånd. Fantastisk opvisning. Dansk verdensklasse, mine damer og herrer. Og som sagt kan I møde dem nede på standen hernede til